fremtidsforskning, som har taget sin egen fremtid i egne hænder og startet virksomheden Future Navigator, som allerede er på børsens top 100 liste over gazellevirksomheder i Danmark. Overskriften er fra forundring til forandring, så der er en antydning af inspiration. Alt nyt er jo som bekendt kombination af noget gammelt. Bød velkommen til Liselotte Lyksø og et indlæg om, hvorfor viden er vigtigt. Tak. Mange tak for det. Ja, nu har vi talt meget om teknologi og produkter, og nu skal vi bruge lidt tid på at tænke på mennesker. Om, hvordan man ikke får det meste ud af os, men det bedste. Og en ting omkring videndeling, det er jo ikke, hvad jeg siger, det er, hvad I hører. Og alle de undersøgelser, jeg har læst for nylig, så gælder det specielt for drengebørn, at de, har de siddet stille i 20 minutter, så er hjernen lukket fuldstændig ned. Så jeg har faktisk ikke hørt noget i en rum tid. Så inden jeg overhovedet vil tage scenen, så vil jeg gerne bede alle sammen om lige at rejse op. Og ryste højre ben. Og venstre ben. Og højre arm. Venstre arm. Prøv at nå loftet. Prøv at nå gulvet. Ja. Og så hils lige pænt på jeres naboer, for de bliver også vigtige her den næste time tid. Så må I godt sætte jer pænt ned igen. Så jeg tænkte meget på, hvordan jeg skulle greje denne her, fordi min tilgang til videndeling, det er i virkeligheden, at jeg arbejder meget med fremtidsforskning og innovation. Og desværre har vi tit det problem, at vi ikke har innovation, men endnu innovation, fordi folk ikke ved, hvad de allerede ved, så der er allerede tænkt nogle tanker nogle helt andre steder. Så den der med videndeling, det er et eller andet, der bliver sprunget let henover, og nu skal vi rigtig udvikle og forny os. Og vi sidder ude i DR-byen lige nu, hvor vi mobber dem med, at de ikke hedder journalister, men versionister, fordi de bliver ved med at arbejde på den her måde. Så måden, jeg har tænkt mig at tage den næste time på, det er at bruge forskellige læringsstil, bede jer om at tale med hinanden, give jer nogle dilemmaer eller nogle spørgsmål. Igen fordi, at videndeling, den går to veje i fremtiden. Det er dialog, det er brugerdrevet, det handler om, at man kommer i kontakt med brugerne og i dialog med dem hele tiden, fordi det er den måde, man kan blive bedre på. Gore-Tex er et godt eksempel, hvis I vil læse mere om det. De har virkelig byttet helt om på hierarkiet, sådan så det er dem, der sælger vandrestøvler, der har fuldstændig carte blanche til at købe nye projekter ind og produkter og innovere, fordi det er dem, der hører fra kunderne af, hvad er det egentlig, de trænger til, hvad er det egentlig, de mangler derude. Så der sker rigtig meget for øjeblikket i forhold til videndeling. Skal jeg være der? Øjeblik. Jeg tror, man skal trykke der. Find skærmen. Har du sat den der og der? Der kunne man. Det var godt. Vent, jeg skal finde det touch. Så. Så. Ja. Der er et fint startbillede her. Tager vi det næste. Der er sikkerhedsspørgsmålet, som bliver rigtig vigtigt. Det kommer jeg lige ind på til at starte med, fordi at det har berørt mig selv personligt helt vildt det sidste år, så det bliver jeg nødt til lige at komme ind på, inden vi går videre. Hvorfor bliver videndeling vigtigere? Jamen, globalisering er en god forklaring. Virksomheder får kontorer i hele verden, og der er det altså vigtigt, at man ikke sidder på hovedkontoret og er klog længere. Jeg arbejder sammen med IKEA, og de arbejder meget med at for produktionen i Vietnam, men nu vil de altså også gerne have viden fra Vietnam. Gode idéer til nye ting, de kan lancere igen, det der med at aktivere fra hele verden, som stiller rigtig store krav til den her videndeling. Vi har nogle medarbejdere, som lige meget hvor fantastisk en arbejdsplads I laver, vil fise videre efter halvandet år. Så hvordan forankrer man den viden, når de har forladt den? Der har lige været på Færøerne, efter nærmest ikke at kunne lande i flere dage og endte i Island, hvor jeg også sagde til dem, at der må de jo bygge den virtuelle organisation op i stedet for, eftersom at man ikke rent fysisk kan lande der, så har de alligevel færinger i hele verden, som de kan videndele med. Så selvom folk forlader Færøerne fysisk, kan de jo godt holde kontakt med dem alligevel.
et andet godt eksempel på, hvor videndeling virkelig kan gå ind og gøre en forskel. Stigende kompleksitet selvfølgelig, og så hele det der krav, der er om, at vi skal forny os, at vi skal innovere, at der kommer flere og flere ældre. Hvordan skal vi forsørge dem? Hvordan skal vi sørge for, at alle har det godt? Jamen, det kræver en masse fornyelse, hvor man går på tværs af faggrænser og videndeler. Vi har et andet område for øjeblikket, som er klimaet. Man siger, at i 2020 kommer der til at være 1 milliard klimaflygtninge, fordi at de ikke kan blive i deres eget land, så får arbejdsformidlingen rigtig meget at se til. Men i hvert fald, hvordan videndeler vi der? Der er en masse, der kan diagnostisere og sige, hvad der er galt, men det er nogle helt andre mennesker, der skal finde frem til, hvad det er for nogle løsninger til, hvordan vi kan leve bæredygtigt i 2020. Ja, og så kommer jeg så ind på mennesket i centrum, det vigtigste, synes jeg, hvor der er fire elementer, der skal være på plads, for at man ikke får det meste ud af folk, altså presser dem som citroner, men får det bedste ud af dem, så de får lyst til at vide en del. Inden det skal jeg jo lige tale om sikkerhed. I kan lige få klippet først, det er nok det hurtigste. Seneste har hun nemlig modtaget ting, hun ikke selv har bestilt. For eksempel rutebilletter til Roskilde Festivalen. Det var rart. En ansøgning om et benzinkort, hvor der manglede en underskrift. Og en bankkonto hos Nordea, og det er et problem. Jeg har fået stjålet min identitet. Hvordan blev du klar over det? Helt tilfældigt ved, at et forsikringsselskab skulle have flere penge ud af, at jeg var flyttet til et farligere område. Men Liselotte Lyngsø er ikke flyttet. Hun er blevet offer for en flok kriminelle, der uden hendes vidne har flyttet hendes adresse til en toplejlighed i Valby. Og de har købt en masse ting i hendes navn og for hendes penge. Det skyldes, at de kriminelle har fået fat i hendes CPR-nummer og oprettet et bankkonto og fire mobiltelefonnumre i hendes navn. Jeg har ringet til et enkelt, hvor der var en kvinde, der tog telefonen og smækkede røret på. Så jeg vil sige, at så stoppet mit detektivarbejde, og så tænker jeg, at nu vil jeg overlade det. Politiet efterforsker i øjeblikket sagen og advarer kraftigt mod den nye form for kriminalitet. Ja, man skal være opmærksom på, hvor man giver sin... Nå, han siger, at man skal ikke bare give sit personnummer ud til hvem som helst, men nu har jeg jo registreret her det sidste halve år, at man giver de sidste cifre ud rigtig, rigtig tit. Men de er altså, dit adresse og dit personnummer, det er 3.000 kroner værd på det sorte marked. Og jeg har fået at vide, at jeg bare er en meget lille brik, et stort spil. Jeg skal holde oplæg om det her for Forbrugerstyrelsen på torsdag. Men det viser lidt, at vi gør det så let for borgerne. Det skal være digitalt. Københavns Kommune har den her, nogle ting er lettere at flytte end andre. Det tager bare 2 minutter at flytte din adresse. Jeg hader dem for den der reklame, fordi altså, det er meget fint alt sammen. Jeg ringede til min kommune, og for jeg fandt først ud af, at der var nogen, der havde flyttet min adresse 2 måneder efter. For jeg er et moderne menneske med digital signatur, og jeg savner ikke at få noget i postkassen. Jeg fik min avis. Så det var først, at mit forsikringsselskab gjorde mig opmærksom på, at der sad nogen og høstede al min post, at jeg fandt ud af det. Og jeg vil sige, at jeg har stadig... materiale, der kommer ind. Jeg skal passe på, at jeg ikke ender i Ribers. Det gør jeg sikkert lige om lidt for noget, jeg egentlig ikke har gjort. Så det er rigtig bøvlet. Godt være, at det tager 2 minutter at ændre adressen, men det tager altså i hvert fald et halvt år at flytte tilbage igen. Så jeg ville bare lige nævne den der, inden jeg gik ind i videndeling, at nogle gange er vi blevet lidt for effektive, og så er der altså et kæmpe sikkerhedsspørgsmål, hvor vi kun har set toppen af isbjerget igen med global kriminalitet, hvor folk får adgang til de her oplysninger. Nå, lad jagten på effektiv videndeling begynde. Vores yndlingsmetafor i Future Navigator, det er, at dåsen, altså tindåsen, den blev opfundet i 1813, og så gik der 49 år, før dåseåbneren kom på banen. Og i den mellemliggende periode spurgte man folk, er der ikke noget savner, er der ikke noget mangler? Men far synes, det var fint at hakke dåsen op med sin økse, eller gå ud i arkivskabet, eller hvad man nu gjorde, eller skyde den op med sin pistol. Og man kan ikke sige, at man savner en dåseåbner, hvis den ikke findes. Og det er lige det, der er udfordringen for Scansio og alle mulige andre. Det er, at når man skal få optimeret den her videndeling, jamen, så skal man i virkeligheden finde de her dåseåbner, der får det bedste ud af mennesker. Ting, man ikke vidste i forvejen. Måden at gå til værs med det her, det er at lytte højere, ikke tale højere.